Hej, vi er tilbage med vores sommerkampagne for at øge bevidstheden og forhindre hudkræft. I år er det Hold øje med UV-indekset. Vi vil hele tiden vise dig, hvad UV-indekset er. Men hvad er et UV-indeks? UV-indeks er en skala for intensiteten af solens ultraviolette stråling, som forårsager hudlæsioner. Den grønne farve indikerer lav belastning, og den lille farve er ekstrem belastning. Det varierer hele dagen og året rundt. Men hvordan vil jeg vælge UV-indekset der? Vores rednings- og livredderhold informerer dig hele tiden gennem informationspaneler på alle strande. Hvis du har spørgsmål, så kom og spørg os. Vores vifte viser den korrekte solbeskyttelse. Hold øje med UV-indekset. Ingen solforbrænding af denne sommer, og du har ingen undskyldninger. Det er besked fra Nyd Solen, Sundhedsstyrelsen, Costa del Sol, Livredderne i Malaga, Udlændinge- og Strandafdelingen på Mihas Rådhus og Mihas Kommunikation.